Hej, her er Mads Gaming Dude. Ja, det er min første video. Jeg vil bare lige vise jer min computer og sådan. Og vi får ikke at se min fodboldbane, eller min vejs fodboldbane uden for Sydlandsbanen. Men ja, her kan I se gamercomputer. Skærm med 2 eller 24 tommer HD. Ved nok. Højtalere. Okay, god. Har vi et gamer-tastatur her. Gamingen. Fundament her. Så har vi en mus, Logitech og en Razer gaming måtte. Og computeren er en Codemaster. Skal jeg til at købe ny køler til den. Det er mit værelse det her. Ja. Og det var bare lige det. Kort intro til her jeg bor.